I'm just gonna ask you some questions while I film you, okay? Okay. Is that right? Yeah. You're not nervous? No. Okay. So what's your name? Laura. Laura. Where are you from, Laura? I'm from Denmark. Yeah, a European. How exotic. Mm-hmm. Europeans have a different attitude towards sex, is that true? Well... You don't know. How long have you been in America? 2 weeks. 2 weeks. Yeah. So you don't really know yet, maybe? No. No? No. So how old are you, baby? I'm 18. 18? Yeah. Mm. You could be younger, you could be 16. You like that? I'm just saying. Yeah. You know, it's important for me to know where I can place you. Branded Eagle is a big draw. Get lots of clicks on Barely Legal. Whatever it takes, yeah. I like that, whatever it takes. So are you being naked in front of other people? Are you okay with that? Yeah. Why don't you do it now then? You're very petite. I like your body. Thank you. And you have a pretty profile, too. Hmm. It's nice, Laura. Come on. Hvad fanden laver du her? Jeg skal bare lige hente nogle ting. Jeg tænker, jeg vil komme og putte lidt med dig. Okay. Nej, er det ikke hyggeligt? Er du nice? Øj! Tror du ikke, jeg er forberedt eller hvad? Jo. Er der sådan noget nyt? Ikke rigtigt, tror jeg. Dig? Hvad er det? Det er noget nyt. Det må man sige. Okay. Svedigt. Tak. Er det gotiske bogstaver, eller hvad? Ja. Grineren. Hvad står der? Det kan du se. Jeg vil gerne høre dig sige det. Kæft. Hvad står der? Success is temporary. Loyalty is forever. Okay. Det er alvorligt. Ja. Har mor set den? Nej. Hun er her ikke, så hun siger sgu ikke så meget. Ja. Det er nok også bedst. Heldigvis. Hun flipper ud, når hun ser den. Ja. Hvor er hun henne? Hun er bare ude at rejse. Nå. Perfekt. Ja. Så kunne det være, at vi skulle hænge lidt ud. Det kunne være, at jeg kunne flytte ind på dag.
ikke rigtigt. Altså... Det kan du bare ikke. Hvorfor ikke? Jeg er kommet her for at se dig. Er du blevet hård, fordi du har fået en tatovering, eller hvad? Skal du ikke i skole? Det er påskeferie. Skal du ikke videre? Jo, jeg skal nok gå videre. Held og lykke. Spørg dig selv. Hård negl. Hvad så? Går det godt? Stille og roligt, hvordan? Fint nok. Så hvad så? Er du klar til i aften? Selvfølgelig. Hvad bare? Stærk. Ja, selvfølgelig. Hvad? Fik du snakket med din bror, eller? Ja, ja, jeg har det. Ja. Er du okay også med? Ja, ja, ingen problem. Selvfølgelig. Nå, det der smil, man. Er du sikker? Ja, bare noget, ja, så bliver jeg. Nej. Tag pis på dig, selvfølgelig. Selvfølgelig, du er mere end velkommen. Han siger ikke noget, jeg har til, mand. Ja, okay. Så... Hvad er det der? Hvad? Har du så kigget på her? What? Så du ser på min lækkerfri. Hvad fanden er det? Hvem er det? Det er min storebrors ekskæreste. Så du kigger på din storebrors ekskæreste? Ja. Usyge ord, ja. Mohammed, prøv lige at komme. Ja, jeg kommer. Du har kaldt på Mohammed. Slap nu af, mand. Det var vores ven også, jo. Han kan da godt se din storebrors ekskæreste. Du ser totalt godt ud, jo. Skal du ikke lade? Nej, det er min storebrors, altså. Du kan vi lige? Nej, men... Hvad så, drenge? Bliver du så flov? Altså, jeg bliver ikke flov. Det er bare, vi skal videre. Hvor skal du hen? Slap ned. Blive her, mand. Hvor skal du fra? Ja, bliver ikke flov. Jeg lige startet i skole igen, efter lang tid. Og det er svært at komme op om morgenen, og det er svært at møde nye mennesker, og skulle tilpasse, og... Jeg synes, jeg havde en lortedag i går, efter jeg kom hjem. Jeg fik rigtig meget stoftræ.
Jeg kan godt mærke, at det gør noget godt for mig. Og ligesom føler, at jeg har nogle mennesker uden for det her, som jeg føler en connection med. Så jeg helt klart tænker mig at gøre lidt mere brug af det fællesskab, som de stoffri fællesskab, som findes uden for den her behandling. Så. Jeg havde en underlig dag i går. Jeg fandt faktisk ud af en hel del om mig selv omkring at være social ude i den såkaldte virkelige verden. Det har jeg enormt svært ved. Så det er et arbejdspunkt for mig i hvert fald. Ja, jeg har været hjemme og prøver at finde frem til nogle af de oplevelser, som kan virke sådan lidt diffuse fra ens fortid, minder, man har glemt. Så jeg har taget Luffe med for at hjælpe mig. Så han har været med hele vejen og set det hele. Ham fik jeg af min mor. Jeg kan egentlig ikke huske så meget fra dengang. Men altså, vi boede i et kvindekollektiv, hvor det var rødstrømper hele bundet, og der blev brændt nogle BH'er, og det var sådan et af de steder, hvor mænd ikke måtte komme. Jeg skal lige holde fast ved din mor her. Vi har talt om tidligere, at du skulle prøve at komme i kontakt med hende igen. Og... Det går godt. Jeg var hjemme og hente Luffe her, og så fik jeg lige talt lidt med hende. Så fik jeg set min bror. Det var fedt. Ham savner jeg. Ham glæder mig til at kunne se lidt mere, måske, når jeg er færdig med det her forløb. Jeg tror, det var det. Ja. Tak, Niklas. Tak, Niklas. Skal man det? Ja, du skal lige lægge en prøve, inden det går. Nej. Jeg lagde en sidste uge. Det gjorde du. Og nu vil jeg gerne bede dig om at lægge en ny. Er det personligt, eller hvad? Jeg går ikke ud fra, at du gerne vil tilbage og sidde kloen i en væg ude på landet, ligesom du har gjort det sidste halve år. Jeg skal også bare arbejde. Jeg gør det næste gang. Niklas! I dag er det Kevins fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Han sikrer sig en gave på, som han har ønsket sig. Jo, med dejlig chokolade og kager til. Hvad skal du puste lysene ud, Kevin? Jeg er glad her. Wow! Øj! Nå! Hallo? Ja, Kevin, du får en kæreste. Det er okay. Lavkæm med dims. Nu skal vi lige høre en gang. Nu, når vi har spist færdigt, ikke, så er der nogle forskellige aktiviteter. Og Kevin og Christian og Niklas, I skal på udflugt i anledning af, at det er Kevins fødselsdag. Og fordi det er Kevins fødselsdag, så er det altså også ham, der laver reglerne, og han har så altså besluttet, at det er en herretur. Men Kevin, ja. Der er jo også en gave. Det tror jeg ikke. Ej, det er snyd. Wow. Det er snyd. Hvad siger I så meget? Nej,
En Rasmus Seebach-trøje. Rasmus Seebach! Er I klar på, at vi spiller et lille spil? Ja. Og den, som vinder, får lov at bestemme dagens første aktivitet. Okay? Oi! Det var tæt på. Det var rigtig tæt på. Så lidt, ja. Det var også lidt. Vores penge er ikke at ramme en overlægger. Det var god. Så er det dig, Kevin. Skal man lige. Det er det, der ej. Skal lige mærke vinden. Skal jeg lige vise dig det, Christian? Hvordan man gør? Rammer overlæggeren? Nej. Skal vi vise dig det lige, okay? Så kom, så går vi op til bussen. Ja. Så kom. Så bestemmer jeg. Ja, hun er en bus. Det er ens første aktivitet. Tør I det, eller hvad? Hello. Hello. Oh, baby, you got cum all over you. Oh, my God. So? How was it? It's just a crazy experience. Come on. Come on, this is good stuff. So how are you feeling? How did it feel? Like my body was being ripped apart. Oh yeah? You know what, baby? I think maybe your dick's wrong. All right, we'll go out tonight, we'll celebrate, all right? Tonight I'm so exhausted, I'm just... Passing out. All right, then. Well, let's just do the stills, and then we'll get going. Okay? What? We'll just do the stills, and then we can go. And then we'll finish. No. No, I paid the photographer, and he can't work tomorrow, so let's just get this done and go. But what? But can we do it tomorrow? No, we can't do it tomorrow. We can't. I stopped it. I'm exhausted. Okay. Baby, don't you want this? Come on. Yeah, but I look like shit. You don't look like shit. Come on. Can we do it tomorrow? Now, what did I just say? All right, I've got this set up for us. Do you wanna get in there? Get started? Yeah? Right here? Okay. All right, so for a start, what's that? Can we see that? Pretty much ruining everything. All right, that's a lot better. Okay, good, let's get started. Thank you. All right. Now, come on, love. This isn't the 90s, we don't do that anymore. But get on your knees. Yeah, cute, but really not what we're after. Can you get on your knees and turn, look over your shoulder, all right? Yeah. Through the camera. Okay, that's kind of cute. Just hold that for a second. I really want you to show us what you're made of. I mean, let's get your tits out. Come on. Yeah, shoulders back. All right, that's much better. Actually, can you just look straight through the camera? Come on. All right, that's much better. Okay, now we're getting somewhere. Perfect. Hold it. Great. Oh, it's beautiful. Queen of the sluts right there.
Kom så. Stille og roligt til at starte med. Varm hånden med lidt op. Og så lad os få nogle lidt hårdere nu. Ja, der er lidt krummer i her. Hvad siger du til ham her? Hvor gør man det? Er der forskel på dem, eller? Nej, i princippet er bare, at de skal beskytte tænderne. Ja. Så det er sådan set lidt lykkeligt med farven. Jeg tror, jeg snod den her. Så er det noget, de kan huske. Går du sammen med det derovre? Du kan bare se. Hvad så? Hvad så? Kom til. I lige måde. Michael. Frederik. Velkommen. Du er klar til senere? Ja, selvfølgelig. Bare aldrig til mig skal nok gå, ikke? Ja. Prøv at se dem, da. Jeg taber. Kom, bror. Lige over. Åh, ja. Shit. Den nye mand. Dag. Peter. Frederik. Er du klar til det her? Selvfølgelig. Ellers var jeg jo ikke kommet. Nå, det siger du. Ja. Jeg skal bare vide, om du har tænkt dig at stikke af, når lokummet det brænder. Har du tænkt dig at stikke af? Nej, nej. Så siger du det nu. Jeg må køre sådan der på. Jeg har selv tale for helvede. Du har ikke tænkt dig at stikke af, så når der kommer en 2 meter høj, større løvende, med snitter og helt kajen, så bliver du stående. Det kan vi regne med. Der er ikke noget at grine af. Det er alvor, det her. Ja. Det er fucking alvor. Ja. Altså. Det går ned i dag, ja. Ikke? Så du kan godt holde til det? Jeg er klar, altså. Du er klar? Det kan han godt, okay? Jeg giver ham hånden. Så må vi se, hvad han har lavet af. Velkommen til. Tak. Hvad er det, Anna? Slå ned for. Ja. Her, bruger mig rygget. Hvor satan, min lille dreng. Så hvad sidder det så? Det er sgu i kiosken. Efter bajer til gutterne. Kan du styr på det? Vi spørger mig snart. Perfekt. Skal I opføre jer ordentligt? Hun er en gammel dame. Det gør vi jo også. Så. Så må vi besøge Karen. Ja. Hej Niklas. Hej mormor. Nu skal du møde mine venner. Det er Kevin her. Ja, velkommen. Det er ham, der er fødselsdag. Han bliver 40 år. Nej, tillykke med fødselsdagen. Så er min gode ven og kammerchuk. Christian. Christian. Kan du hilse på min mormor, Christian? Ja, hej. Christian. Velkommen til. Tak. Vi sidder herovre i den gule sofa. Ja. Mange tak. Der kan vi godt være to, ikke? Jo. To slanke mænd. Mange tak. Hvad har du fået i fødselsgave? En Rasmus Sebak t-shirt. Nå, hvad er det? En Rasmus Sebak t-shirt. Jo, Rasmus Sebak. Ja. Det er Tommy Sebaks søn. Ja, ja. Han laver også musik. Ja, ja, Sebak, ja. Jeg har faktisk også en gave til dig. Til mig? Ja. Henter den lige så, ikke? Ja. Skud i angen, drenge. Dejlig sofa og... Ja, det er en god sofa. Og mange spændende gamle ting. Ja. For dine unge dage. Og herinde i skabet har jeg fine ting, ja. Ja. Gamle glas. Ja, for den gang du var ung. Ja. Se, jeg har hentet en gave. Hej. Hvad har I siddet nede? Ja. Sidder I bare og taler okay. Eller snakker? Ja, det er kun på begøjet, der snakker. Og så de der, der står i... Nå, se så. Nej. Er det ikke flotte? Hvor er det flotte?
Vi er meget flotte. Det må jeg sige. Ja, det må jeg sige, ja. Vi skal til at videre, tror jeg, dreng. Kan I have det godt, og, ja, tak. Jo, og tak for besøget. Det var så let, det var så let. Okay. Ja. Jeg siger lige farvel, så kommer jeg. Okay. Niklas har været på besøg med Kevin og Christian fra arbejde. Og vi havde blomster med. Og hyggede os. Ja. Det er fint. Det er flot, de blomster, hva'? De står så længe, tulipaner. Kommer snart igen? Ja, jeg kommer snart igen. Jamen, det er godt. Og hils, hils mor. Ja, det er fint. Hils alle, ikke? Jo. Ja, vi ses. Ja, tak. Hej, hej. Hej. Hvad så? Er du okay efter det der med ham der, eller hvad? Ja, ja. Altså, jeg tager det ikke personligt, jo. Så det er fint nok. Ja, okay. Godt nok. Prøv at se hende der. Hvem? Hende der, der går med barnevognen lige der. Hvem er det? Det skulle da min storebrors eks. Hende der, jeg viste på netcaféen. Nå. Men går du over og sige hej til hende? Det kan jeg sgu da ikke. Hvorfor ikke det? Siger jo, kender hinanden. Jeg går du over og sige hej, man? Ej, det ved jeg sgu ikke. Skal jeg prøve at gå over til hende, og så prøve at tale med hende, og så sige til hende, at du ikke har haft flov? Er du helt skidt eller hvad? Men... Jamen, hvad har du tænkt dig? Har du tænkt dig at stå her og spille pik resten af det? Vil du ikke knippe hende? Jo, men tag den her. Kom nu. Ja, hvad skal jeg sige til hende? Det er lige meget. Lad mig tænke over det, mand. Gå nu bare over og tale med hende, så kommer det hele af sig selv. Ja, kom nu. Fuck dig. Jeg ved, du kan det her. Kom nu. Nej, fordi jeg ved ikke, hvornår. Jeg tager ham med, så. Ja, det må jeg gøre. Men det er ikke... Det er heller ikke dit problem, nej. Det er fint. Det er godt. Hej. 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 Nå, jeg så dig bare lige, så... Jeg vil bare lige hilse. Tillykke. Jeg vidste ikke, du var blevet mor. Nå, nej. Det er... Det er min venindes. Nå, ja. Jeg troede også lige, jeg tænkte... Nej. Hvordan går det med dig? Er du 8. klasse? Ja, faktisk 9. Men, 9. klasse? Ja, jeg er færdig lige om lidt, jo. Så, hvad med dig? Arbejder du stadig med mongolerne, eller hvad går du og laver? Nej. Efter mig og Niklas, så blev det lidt bøvler. Ja, okay. Så nu er jeg bare normal handicaphjælper. Ja. Ja. Det er fordi, jeg skal lige have ham med at skifte. Nå ja. Ja. Ah, så klamt. Frederik? Ja? Kan jeg lukke dig til at komme ind og hjælpe mig? Det er fordi, der er virkelig... Det er umuligt at lægge ham ned nogle steder. Jo, men hvad med vognen? Den kan bare lade stå. Kan du tage Det var ikke så slemt. Nej, det var god. Ja, men hvad skal du så nu? Altså, skal jeg kunne noget, eller?
Jeg skal bare arbejde nu. Ja. Ja, okay. Men jeg har faktisk prøvet at få fat på Niklas. Altså, han har været i behandling, og han er lige kommet tilbage. Ja, det er jo det. Jeg tænkte, om jeg kan lige... Må jeg låne din telefon til lige at prøve at ringe til ham? Ja. Er det ikke lidt mærkeligt, eller? Jo. Vil du være fuck det, så? Ja, den ringer op nu, så... Held og lykke. Kan du... Ja. Hey, hvad så, Frederik? Hey, Niklas, det er Laura. Hej. Kan vi ikke mødes på et tidspunkt og snakke sammen? Det har jeg ikke tid til. Nej, men det... Hvad? Niklas. Det... Prøv at høre, jeg er lige på arbejde, okay? Ja. Du er nødt til at løbe. Jo, men prøv at hænge. Vi ses, hej. Ja, hallo? Tak skal du have. Ja, du er så lidt. Vi ses. Ja, vi ses. Hej. Hej. I'm going again, all right? Be quiet. I'm just doing this to feed my kid, okay? I need you to be quiet. I got some money in my pocket. You can have it if you're quiet, all right? Okay. Come here. Come here. Here you go. Well, does that turn you on? Yeah. Why don't you just keep all of that? You can suck my dick. All right. Let's just take it from the top, and this time, like, don't go just jumping at my dick, all right? Nobody would do that. I'm a robber. You'd be scared of me, you know what I mean? I'm not a fucking actress. I know you're not an actress, but I just want this, like, real and actual. But I am real, so. Just improvise it. You know what I mean? But when you do look at my dick, fucking look like you want to suck it, all right? Now like you're like just shoving it in your fucking mouth or something, huh? Laura? What are you doing? What are you doing? What are you doing? Bitch. I'm gonna fuck you so hard when I catch you. You're gonna be sore for a fucking week, I swear to fucking God. Get back here, goddammit!
What are you doing? Do not, no, no, not in the fucking pool, you're not. Do not open that champagne in my fucking, oh Jesus fucking Christ. You better fucking run. You are in so much fucking trouble. No. Give it to me. Timmy. Come here with that. Give me that. Give me that. Oh, God damn it. Oh, man. I'm gonna kick your fucking ass. Come here. Come here. You gonna do that fucking scene? No. You're gonna do it so fucking bad? Yes, you are. No. Yes, you're gonna do that fucking scene. You're gonna do that fucking scene, aren't you? No. Yes, you are. No. You fucking are. Can you do this scene now? Can you do it now? No. Yes, you fucking up. You can do it now? You can do it now? You see us having a good time? Nå, drenge. Hvis lige sidder der, så kan I lige se lidt film, måske? Ja. Okay. Så går jeg lige ind og snakker med dem, ikke? Kommer tilbage. Ja, ja. Hej. Vi er klar om 2 minutter. Okay.
Hej. Jeg er Amanda. Kevin. Ja. Og vi skal lege lidt sammen i dag. Ja, men det er jeg også klar til. Det lyder godt. Ja. Så vil jeg begynde at tage en lille smule af. Ja, det kan jeg. Er du meget nervøs? Ja, men jeg prøver. Jeg kan være med det. Er jeg for kold? Nej, det er der. Bare se. Du er godt. Ej, kæft, du laver ikke noget, jo! Lorteaflevering! Sidde her med ham. Kom nu! Sidder du og snakker så meget, mand? Okay. Kom nu, hvordan kan du brænde den? Hallo, hvad laver du? Hvad så? Var det ikke dit job? Så slipper jeg sgu da for det. Du skal ikke lave den der bum, så tager vores flasker. Efter ham. Kan du sgu da ikke mene det der? Afsted. Hvad er der i vejen med din egen ben? Tror du, jeg laver sjov eller hvad? Afsted. Jeg gør det, mand. Skal jeg det? Hvad laver du? Hallo? Giv mig den der. Giv mig den. Stor. Snød, lad os fucking giv mig den. Der er lov til for, eller hvad? Hva? Der er fucking bums. Det er smut med dig, din hund.
Stabil, Frederik. Når du venner klarer det for dig, hva'? Så bærer du flad, eller hvad, siden du skal bruge pand? Skal du spille klovn, eller hvad? Sidder og gør dig selv mere til grin, du er i forvejen. Hvad er der et problem? Om der er et problem? Stiller du op, eller hvad? Du kan ikke klare en simpel ting, så lader du dine venner rydde op efter dig. Slap du er fucking joke, mand. Hallo. Hvad for noget hallo, mand? Er du seriøs, eller hvad? Prøv at høre, smut med dig. Smut med dig. Senere. De der fucking betonhomoer, de skal have forbundet. Det er en klar, man skal fucking trappe. Frederik, du kan bare blive her. Lad os drøbe jer. Fra byen, fra Holland og fra Fæderland. Skål! Kasper. Skål. Slap af. Slap af. Kan jeg slappe af? Det var ikke meningen, at... At hvad? At du skulle spille smart og udmyde mig foran min storebror hans venner, eller hvad? Undskyld altså, jeg tænkte undskyld går... altså. Skrid tilbage til de andre. Er det ikke det, du har lyst til? Nej. Er det ikke det, du har lyst til? Vi skal til kamp sammen jo. Vi skal til skid sammen, man. Skrid med dig. Hey. Hvad sker der? Jeg kunne ikke få en passet. Okay. Er det ikke lidt problematisk? Tror du ikke, det går? Ja, altså... Det er jo mig, du skal spørge om det. Hallo? Hallo? Er det okay med dig? Ja, det er vi. Okay. Cool. Jamen, så smutter jeg. Vi ses torsdag. Det gør vi. Hey. Hej. Hej. Hey. Ja. Jeg lægger ham lige. Ja. Er det vel? Ja. Hvad med dig? Det er fint. Jeg sætter noget mad over. Vi var nu på bakke, og vi har spist bøl-sandwich, ja.
og der vil være et brug kaffe og sit bagmad. Ja. Yeah. Christian? Altså, det er rigtigt, som du sagde, at vi var på bakken. Ja. Og så fik vi beef sandwich. Ja. Og så er noget nyt, ikke kan man sige oven i det. Det er og har prøvet forlystelser. Nej. Det er vigtigt, at der ikke er nogen, der finder ud af, hvor vi har været, okay? Derfor skal vi sige bakken. Vi har været på bakken, vi har spist bøf sandwich, og vi har været ved biografen og se Batman. Men når jeg så ser det der med at se Batman forever i biografen, er det ikke samme som at være på bakken og bruge ting? Nej, det er ikke det samme. Vi bliver nødt til at kunne redegøre for et stort hul i vores dag. Hvor vi har været ude og lave nogle ting, som man ikke må. Ikke? Og det er der ikke nogen, der må finde ud af. Det tåler den der. Det er jo, vi har jo endda ikke rigtigt været på kaffe. Nej, jeg ved godt, vi ikke har været på kaffe. Ja, vi har gået mere på bakke og spiser bøtslamis. Og så har vi været på kaffe og til Batman. Ja. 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 Det er nummer to. Vi bliver på bakken. Ja. Bøf Danvik. Ja. Og så til sidst vi må glemme i begravelsen af Batman. Sådan, ja. Perfekt, drenge. Skål. Yes. Skål. Så lad os tage til fest. Måske lige lovlig står man fuld. Går det? Mhm. Spændende, er det rigtigt? Det kan de. Okay. Ja, så glemmer de det igen, så skal de lære det igen. Det er lidt også svært egentlig. Sådan er det. Ja. Tømmer du egentlig nu? Nej, det kan jeg ikke. Du kan jo ride, så det kunne godt være, at du også skulle svømme. Ja. Men selv jeg har begrænsninger. Tror jeg ikke på. Det passer ikke. Har du fundet ud af, om du kan tage flervagt? Ja. Men nu er det sådan, at jeg har fået en uddannelsesplads. Tillykke. Tak. Hvad betyder det? Det betyder så, at her efter sommer, så får jeg rigtig travlt med det. Så kommer jeg ikke til at have tid til at arbejde mere. Jamen, vi må da fejre, at du har fået en uddannelsesplads. Tillykke.
lide det. Henning? Du vil godt lide at få det kigget på dig. Jeg har ikke snakket dig. Jeg har jo set dig. Tror du ikke, jeg ved, hvem du er? Nu stopper du! Der er noget der. Skud. Skud! Skal vi tage over på Kachupaya, eller? Hvad er det? Et bordel. Og du har været der, eller hvad? Nej, nej. Alle drenge har været der. Hvad koster det? Kommer et eller andet på, du skal have alt på kortet. Jeg ser, du står og drømmer helt væk. Hvor kæft. Fuck hende der Laura. Fuck de der bumser. Lad os bare tage den her. Har du penge? Ja, har du? Nej. Kan vi sælge nogle for din mor, eller? Dem har vi jo allerede brugt. Skal vi tage over i parken og rulle ind i de bøsser, eller? Det er jo pisse koldt. Der er ikke nogen. Og selvfølgelig er der nogen, men hvor fanden skal de ellers være? Hvordan gør vi? Tænker, vi tager hver vores indgang. Så falder de ikke en mistanke. Hvad vil sige, om vi prøver noget klamt? Giver du ham bare den her i hans klamme fjæs? Pas nu på, at du ikke trykker den i dit eget hoved. Er det ikke det? Jo. Så kom, lad os gøre det. Jamen, så er det, vi gør. Jeg ringer til dig, når jeg er klar. Ikke? Ja.
Hallo? Er du okay? Jeg ringer til en låsesmed. Ej, lad være med det. Vi kan ikke blande flere folk ind i det her. Hvad vil du så have, vi skal gøre? Vent der. Det var jo præcis også. Meget, meget, meget dejligt og meget, meget, meget smuk. Præcis kvinde. Ja, hun er præcis. Jeg er pæn. Okay. Med hendes... Og dejligt. Hendes unge tøj af. Ja. Hej med dig. Hej, drenge. Er I klar til fest? Yep. Sådan. Skal jeg danse, du? Ja. Sådan. Glæder os. Glæder mig. Perfekt.
Hallo? Ja, hvad så? Hey, hvad så? Bare lige høre, hvad fanden det gik ud på med Laura tidligere. Hvad mener du? Ja, det var lidt underligt. Hun ringer fra din telefon, er det ikke? Prøv bare at høre her. Jeg mødte din jo tilfældigt, altså. Jeg gider bare ikke blive bandet ind i jeres lort. Men du ved, hvordan hun er jo. Hun lyver jo. Var det bare den UL, eller? Ja, altså. Jeg skal videre. Vi snakkes. Hey, Frederik. Hej. Hej. Lad os gå derover. Lad os sætte os lidt her. Hvor gammel er du? Du ser det lidt ung ud. 18. Godt stod derovre. Lad os nu bare blive siddende her. Det er meget sødt. Du skal ikke gøre det, hvis du ikke har lyst. Jeg skal gøre det derovre.
Hvad satan laver du, mand? Stop! Stop! Er du dumt, eller hvad? Du behøver ikke gøre det her. Hvad er det her? Er du okay? Hvad sker der, mand? Jeg falder mig kraft af dig, mand. Rolig. Slap nu af, mand. Så. Slap nu af. Hvad sker der? Prøv at fandme mig at spille mig med en peberspray, mand. Fuck dig, mand. Fucking svans. Hvad siger du? Kom, hvad skal vi der? Fucking svans. Kom, er du bange for bøsser, hva'? Hvad laver I, mand? Du har smadret bøsser. Fuck yeah. Hva? Ja! Jeg slår dig ihjel i din luder! Frederik Bølund? Hvor Frederik? Hvad laver du her? Fuck dig! Tag et billede af mig. Tag et billede af Frederik. Du skal ikke få mig med, vel? Nej. Læg stille, ja. Læg stille. Film det her. Frederik! Slap af. Så. Hold nu kæft, ikke? Jeg filmer. Du er på vej hjem med pebersprayen, ikke? Så sig, hvad du har lavet. Hvad laver du? Så slipper han væk, for helvede. Hvad tror du, han gør næste gang? Gang inden. Ja. Er det gået godt i dag? Helt vildt. Vi har haft det sjovt. Vi har haft det skide sjovt. Ja. Det var en god dag. Vi er helt oppe at køre. Altså, jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal sige det her, men har du haft med på bordel? Nej, hvad mener du? Altså, din overtrædelse af reglerne. Ja, det ved jeg godt. Det har jeg heller ikke. Lad nu være med det der. Jeg har lige set billederne på Kims telefon. Okay. Altså, forstår du, at jeg er nødt til at gå videre med det her, ikke? Har du snakket med dem? Har du også spurgt mig, om de har haft en god dag? Hvis jeg ikke gør noget, og der er nogen, der finder ud af, at jeg har kendskab til det, så risikerer jeg at blive blandet ind i alt muligt, og det her... Jeg er ikke blandet ind i noget. Prøv at du kan gå frivilligt, eller også så kan vi gøre en sag ud af det.
Hallo? Hvad så? Hvor fanden blev du af, mand? Jeg er nede i stationen. Vi aftalte at skulle mødes her, men jeg har stået her frosset i 100 år. Jeg er en af de der bøsser, han prøvede at tage på mig, så jeg var bare nødt til at smadre ham på stedet. Seriøst? Ja, jeg prøvede at få ham hen ved tunnelen, og så begyndte han på alt muligt klamt, og så gav jeg ham bare et par ordentlige slag til næsen. Okay, sygt nok. Har du nogle penge eller noget? Han havde ikke en fucking skid. Okay, fuck, jeg kommer kom over her. Ja, okay, vi ses. Hvad sker der for dig? Du er gået helt kvart, mand. Hallo? Hvad er det, banker på døren nu? Så ude. Ja, det kan jeg sgu. Mm-hmm.